Nej. Oj, oj, oj. Vi kan få et gratis kill derhenne. Der er en, der bygger sig. Åh, jeg ramte ham. Han faldt lidt over. Jeg dræbte en, mand. Oh, ej, prøv at se. Fucking flære, mand. GG, GG. Haha, mand. Jeg har det luksus. Jeg har det luksus. Hej allesammen, og hjertelig velkommen til... Skywars. Er det ikke Skywars? Jo, det er Skywars. Simpelthen Skywars. Vi spiller stand på KubeCraft, og I kender jo godt Skywars, regner med Team Skywars. Jeg har ikke spillet så meget, det har ikke sagt. Ja, det spillede det før. Så, men jeg ved bare, at man kan hurtigt ryge ned, så det er meget defensivt fra min side af i hvert fald. Og så kender jeg slet ikke mapsene, så I kan måske få jer godt grin, og vi kan måske få lidt nervepirrende sprøjt, kan man sige. Sprøjt. Jeg snakker først, for der kommer sprøjt. Okay, nu er det ikke. Klar med satan. Kom så med, kom så. Og er vi på samme time, der var vi ikke? Man kan købe alt muligt. Det kan jeg. Øj, hvad sker der? Der er en dia. Hvad fuck, hvad gør dia? En arrow trails. What the fuck? Nå, der kan man vælge alt muligt lort. Hey, hvem er vi sammen med? Øj, vi er sammen med... Ej, der er ikke noget livet. Vi er kun tre på vores team. Okay. Det er lækkert, mand. Hallo, se lige hvor kisterne er henne. Der er en nede under mig her, mand. Der er to her ved siden af mig. Okay, så... Skynd dig at huske at holde... Nej, det kan du nok ikke. Du har lavet om, jo. Så kan du ikke holde shift inden. Shift? Nå, men for at tage tingene hurtigt. Det kan jeg ikke. Ej, der er allerede en, der har taget mine ting. Så godt, jeg har den her. Som folk ikke kendte. Det kan jeg så ikke. Jeg tror, jeg kommer op. Jeg undskyld mig. Her, jeg har noget til dig. Ja, jeg kommer lige her. Nej, hvad sker der? Kan jeg bruge noget? Ej, shit. Jeg har ikke en skid, altså. Jeg har ingenting. Jeg har kun lort. Altså, jeg har en 3x. Her, der er noget her. Jo, det kan jeg godt. Det kan jeg godt på shift. Det kan jeg stadig godt. Har du nogen ting? Altså, jeg har ingen skid. Jeg har nogle... dem vil jeg godt have. Så vil jeg godt have min... dem vil jeg godt have også blandt andet. Det er en lækkert map. Der er masser af plads i hvert fald. Bottle of XP, oh my god. Hvad er der på den? Jeg har nogle bukser her, hvis det er. Jamen, jeg vil hellere have nogle våben, men jeg vil have... der er også en kiste her. Jeg har også våben her. Her. Hvor fuck du endte der, mand? Jeg er nede i en mine, altså en art. Man kan også... Ej, nu går du bare meget, mand. Der er diamant, oh my god. Jamen, jeg er her. Her. Den her. Fuck, her, derovre. Lige der. Vi kigger lige forret der. Der. Kæft, mand. Her. Okay, har du også bukser. Her. Kig. Her. Jeg har sådan. Okay, nu skal... Jeg har noget pænt OK-weapon her, men okay, tak da. Vi skal holde øje. Vi kan godt... Der var også den her, jeg havde det. Vi kan godt bygge os hen til de andre, men jeg holder mig defensiv. Ej, den lægger det lige her. Ej, lad være med at lægge. Kan man ikke slukke det lort i, eller er det pisse der nu? Der er en her. Bare stå på det, eller kan du bare stå på det? Der er en, der røg ned. Der er en derhenne, der er en enemy derhenne. Jeg ved ikke, hvor vores team er gået hen. Vi kan faktisk godt skyde ham her, tror jeg. Altså, jeg sparer på min skud, jeg har kun 6 skud. Ej, jeg var det tæt på. Ej, han fik den, mand. Ej, så spærer han for den, mand. Den lyder. Har du været heroppe og taget den her kiste op? Ja, det har jeg. Ej. Tror jeg. Lol, ham der, han er godt nok. Jeg ved ikke, hvad han laver, men altså, det er selv... Hvad fører vores hold? Nej, det gør det ikke. Der er stadig nogen, der... Øj, vi kan få et gratis kill derhenne. Der er en, der bygger sig. Jeg ramte ham. Han faldt lidt over. Jeg dræbte en, mand. Ej, prøv at se. Fucking flære, mand. Gigi. Haha, mand. Sådan. Så vil jeg lige svare med det her over. Hvad laver det, mand? Der står en der. Der står en nyb der. Tag den lige. Sådan der. Fucking blæret, mand. Ej, jeg har ikke nogen skud. Hvor mange skud har du egentlig? Jeg har kun... Jeg har kun 3. Så spar. Fordi... Men lad os gå hernede og kigge her engang. Der er en test hernede, men den har du nok taget. Jeg har taget den der, ja. Der er også diamanter. Der er en hernede også. Der er fucking en hernede. Der er noget. Ja. Der er mad i. Og mad, det er... Kan man godt grave sig herinde, eller hvad? Jamen, jeg har lige fundet en pickaxe, så hvis jeg tager noget jern, så kunne jeg rigtig godt tage diamanter. Jeg har kun en træpickaxe. Jamen, jeg har lige en stenpickaxe. Jeg skal... Prøv en gang. Hvis du står og beskytter mig, så laver jeg lige hurtigt en ovn, og så smelter jeg lige... Det kan man ikke. Oh my god, jeg skal have cobblestone. Det kunne jeg ikke huske. De er i krig med hinanden, dem der derovre, mand. Jamen, hvis du står og... Ej, de har dræbt hinanden begge to, mand. De døde sgu begge to derovre, mand. What the fuck? Hvis jeg kan smelte jern, så kan jeg få en jernpickaxe. Derovre. Så kan jeg få diamanter til os. Der er masser af diamanter. Yes, ham der derovre. Jeg ved ikke, om man kan se ham. Ej, nu skal jeg også bruge kul for at smelte lortet, mand.
Er der ikke lige ham døde han? Ej, han er ikke død nu. Fint. Ej, ham der, han tager dig ham der. Han er fuld diamantarmor, mand. Han giver sikkert ikke en skid. Det tror jeg ikke, han gør. Ej, jeg så for sent, der var en pickaxe. Ved du hvad, vi kan godt vinde den her. Altså, der var også noget chest til, men har du taget godt nok? Jeg tager det hele, hvad jeg mener. Han må altså gerne give mig noget ham der, men det gør han ikke. Nej, han er selvstændig, du. Nej. Jo, han giver mig noget, Tak for det, han giver mig noget. Nej. Han giver os med diamanter. Han lige givet mig 10 diamanter. Wow. So thank you, man. Ved du hvad, jeg laver da et helt klart træsværsaspekt, jo. Han har sagt træsvær. Yes, så går jeg træsvær, Kasper. Ja. Ej, sig godt, der er ting der på vej. Der er en test der, okay. Er der nogen, der bygger her, eller hvad? Ja, var du klar? Jeg overvandet lidt, nu skal jeg lige... Jeg kan ikke se nogen. Jeg laver et diamantsvær til dig, så i hvert fald. Det tror jeg bare, vi kan bruge. Hov, det er... Ja, kæft, mand. Der er en derovre, men de tør ikke komme over. Her. Kig. Ej, du bygger ham der fandme. Jo, tak, mand. Lækkert. Åh, jeg kan desværre ikke lave andet... Jo, jeg kan sgu da. Jeg kan lave... Åh, de er i krig med anden derovre. Nej. De står bare og dræber en anden, mand. Er der ikke mere diamant? Ja, der er mere... Jeg går ned og tager mere diamant. Jeg har en diamantpickaxe nu. Jeg går ned og tager mere diamant. Skal jeg have noget diamant? Ej, jeg vil godt bruge bare 50.000 arrows. Okay, nok. Det er overdrevet godt. Sorry. Bare 25 arrows, så kan jeg bare nakke den ned, mand. Åh, oh, shit, mand. Nej. Han døde ham der, vores ven. Hvad laver han, mand? Vil du ikke bare godt have en skansen? Jeg har lige fundet... Jeg har 11 diamanter. Jeg prøver, mand. Bare hvis jeg kommer nu herover, mand, så er jeg ikke sikker. Kan jeg ikke... Jo, det kan jeg godt. Ja, hvis jeg kan få lavet en, i hvert fald en body armor til at sige fuld diamant, det er det, min mission er. Har jeg ikke har du en økse eller sådan noget, mand? Til hvad? Til træ? Ja, til at slå det her væk, mand. Ham der ting, der han byggede jo. Har jeg en økse? Ja, det har jeg. Du gav mig selv en stenøkse. Du får den. Jeg kommer op nu. Ja, jeg laver det, altså. Det er real. Her. Ja, jeg skal bare lige her. Jeg går bare lige sådan her. Ja. Okay, godt. Så kom hen til mig, så laver jeg lige en... Kan jeg ikke lige bygge noget fis her? Jeg prøver simpelthen at bygge noget her. Her, kig. Der. Den skal du helt klart på. Godtager. Den giver så meget armor. No OP. Jamen, det har de sikkert også. Især hvis der kommer en... Altså, vi... Ej, der er en fuld dier. Fuck, herinde på den ø. Der er to af dem, Kasper. Jamen, jeg har ikke set. Jeg synes bare, han var tæt på. Det var fucking blæret af ham, da han faldt ned. Så det så fisk godt ud. Det var GG, synes jeg i hvert fald, fordi... Ja, jeg prøvede bare at tænke, okay, jeg gider mig ramme ham, så fuck det, jeg prøver, mand. Og så fik jeg ham, mand. Så tænkte jeg, pis, men så falder han gang ned, og så falder han fucking ned, mand. Det var så godt, mand. Oh my god, der er ikke flere dias, så vi ligesom overladt til... New Barmo. Men herop, kan man komme herop på en anden måde? Jeg ved ikke, kan man godt. Kan man ikke? Okay, altså, vi kunne godt bygge. Jeg har det. Jeg kan tage nogle obsidian, og så kan jeg dem kan de ikke så hurtigt smadre, så kan vi lave et forsvar. Ja. Ej, hvor er det fedt. Hey. Jeg kan også lave en pickaxe der. Ja, jeg er inde her. Jeg prøver at gå ind i huset her engang. Så tager jeg nogle obsidian. Ej, du skal altså holde øje med, om de kommer, fordi jeg kan... Jamen, så kan jeg holde øje her engang. Bare lige imens jeg... Det er bare fordi, hvis nu jeg kan komme ind i huset, og der er kister eller noget pis, mand. Jeg ved ikke, hvad fuck du mener med huset. Herinde, mand. Kan du ikke se det? Der er ikke nogen der. Det brænder, det lortehus. Tod bare. Pis, mand. Jeg vil gerne lave et forsvar. Åh. De tager så lang tid at hugge, jeg tror ikke de har diamond, så de skal bygge udenom. Det giver os en kæmpe fordel. Yes, mand. Prøv at komme her. Sådan der. Her får du den der, så kan du også hoppe på obsidian. Skal vi bare skynde os? De er her. Hvis de kommer, mand, bagfra. Ja, du skal se den her. Du skal kigge hver gang du har taget en. Der er død en mere. Vi har sgu en chance. Jeg tror på det. Åh, det tager en tid at hugge det her pisse her, mand. Ja, men det gør det også for dem. Okay, nu dør der så rigtig mange. Jeg skal lige op og kigge efter, at jeg tager den her. Jeg har 5. Kom nu. Jeg kigger nu. Ja, der er ikke nogen her hos os. Men de kommer snart, du. Så skal vi være klar til at sætte de her blocks. Jeg har 6 lige om lidt. Jeg har kun 2. Jeg har snart 2.
Vi skal finde ud af, hvordan vi sætter dem. Kom nu, jeg skal hænge mere. Fordi så har vi i hvert fald 10. Og YouTube må meget gerne skrive, hvad I synes om det her. Det er rent chill, og det er bare... Okay. Ja. Hvis du kommer op her. Jeg har 7. Hvor? Altså, jeg er mest bange for den der herovre, den her her. Der kan de hoppe over, jo. Jamen, så kan vi bygge en mur. Altså, det bedste... Eller også kan vi egentlig grave væk her. Kan vi ikke gøre det? Jo, du kan. Har en skov? Ej, der er også obsidian hernede, mand. De kommer hen fra, mand. Alle sammen er henne. De kommer hen fra. Hallo? Hvorfra? Her, kig nu. Jeg kan se. De er deroppe. Der var 3 herinde. De kommer hen. Ej, jeg skal have noget mad her, kan jeg godt se. Jeg har masser af mad. De kommer 100% her. Vi skal mure os ind. Jeg kan ikke nå at skyde alle sammen ned af bogen der, men... Nej, men hvis vi nu laver sådan en her, hvor vi står bagved, så det gør i hvert fald, at du forstår godt. Jeg ved godt, de bare kan... Altså det her, det ved jeg sgu ikke om, altså er det smart, men... Hvis vi skal have dem, så skal vi skal ikke dræbe dem, fordi jeg har ikke noget... Jo, jeg har et diersværd, det skal jeg lige huske egentlig. Sådan, mand. Hvad så, hvad ved I? Okay, jeg tager lige nogle flere. Bare hold skænden. Altså, jeg er egentlig overrasket over, hvor defensivt folk spiller i det her, eller offensivt. Nej, både offensivt og defensivt. De dræber hinanden, de går ikke efter os. Nej, jeg tror, at de er bange for, at jeg skal ned med buen, du. Efter de så ham den anden der. Det var i hvert fald et godt hit, det synes jeg. Ej, det var fucking nice. Nu er det kun os. Vi sidste. Min røv er fucking øm, mand. What the fuck? Det er fordi, jeg sidder sådan lort på den her stol her, mand. Så kommer til at sidde på halebenet, så gør det fucking aller, mand. Kommer de? Ja, der kommer 3 nu. Det kommer op nu. Men de står bare og leger. De skyder med bue lige om lidt. Han skyder med bue ham der. Nej, undskyld, det tror jeg bare. Hvor mange pile har du? Jeg er kun 4, så. Jeg har 3. Så jeg kan godt ramme den her, for det er ikke det, men jeg vil bare ikke skyde den der, for så står det bare der. Nå, han ramte mig. Nå, ja. Kommer de. Ja, ham der. Tog jeg får ham her. Ej, du går han. Han rammer mig. Han kan ikke ramme mig. Jeg får pil hver gang, han skyder, når han rammer mig. Shit, du er tæt på, mand. Jeg ramte ham. Der er ikke tid på det her. Ej. Hvis jeg den her rammer. Fuck, er det dårligt det der. Hvad, så spammer jeg ham bare med pil, jeg gør. Ej, jeg kan snart ikke mere, mand. Jeg har ikke flere pil nu. Ej, hvorfor har jeg ikke noget? Jeg har ikke noget, der har knockback. Det er pis i tænderne. Ej, men fuck, han rammer herfra, mand. Du har pil som den eneste, siger. Der kommer han kommer. Godt skudt. Det var meget tæt på, at han røg ned, det svin. Ja. Yeah. Fuck, jeg er ikke ærger, så nu kommer de, og de bygger safe. Ja, de er gode. De er rigtig gode. De er fucking gode. Hvad så, mand? Hvad ved du bare, mand? Ej, shit. Nå, hun ramte mig igen. De snakker over Skype, de svin. Jeg tror da ikke. Ej. Ej, jeg er død også, ja. Hvorfor døde du? Fordi jeg er tom. Oh my god. Okay, den her bliver ikke... Oh my god, hvorfor står jeg bare hernede og glor? Jamen ham der, vores ven der, mand. Kæft, en tos, mand. Så går han bare lige ud. Jamen, jeg er så god, du. Mit navn er Toto. Ja, jeg er så god, du. Men det kan jeg se, du er der på første hug, mand. Jeg står det ikke. Jeg står ikke på, hvad fint han ville derovre, mand. Han gik over. Ja, nu døde jeg. Det var ærgerligt. Det kan jeg se, mand. Nu mistede en teamspiller. Så står jeg lige, mand. Ej, det var sgu meget sjovt. Hvad hedder det? YouTube? Jeg tror, vi siger, at det var alt for den her, fordi det tog alligevel et stykke tid. Jeg håber, I nåede videoen, og selvom jeg blev nummer 2, og vi ikke er så gode til det. Vi hyggede os med det. Jeg synes i hvert fald, det var meget sjovt. Ja. Det er helt klart. Så Og så vil jeg lige prøve at se. Jeg ved ikke, hvordan jeg optog det der shots, accent at lave. Men der kommer i hvert fald lige klip med det nu.
så vi lige kan se det eller se efter. Fordi jeg mener faktisk, at jeg optog det, altså jeg stod og kiggede på det. Så kan I lige vurdere det, hvad I synes om det, fordi det var faktisk ret GG-agtigt, ikke? Men tusind tak for den her gang. Og vi ses i en anden gang, næste video måske. Og der er det her. Hej, Sander. Hej. Ja. Nej. Oj, vi kan få et gratis sult derhenne. Der er en, der bygger sig. Åh, Jørgen, han faldt ud over, jeg dræbte en, mand. Åh, jeg er på se. Fucking lader, mand. GG. Haha, mand.